Hej, jeg trak spørgsmålene ved nummer 3, og derfor skal jeg snakke om kosmologi og universets udvikling. Hvis vi snakker om universet generelt, så består det af en masse galakser, milliarder galakser, som er de her store systemer, der indeholder stjerner, gas og mørkt stof, som alt sammen bliver holdt sammen af den samme tyngdekraft. Normalt så inddeler vi galakser i 3 hovedgrupper. Vi har spiralgalakserne, som er sådan nogle flade galakser med en hel masse arme i sådan spiralformet, hvor stjernerne de så ligger placeret ude på de her arme. Det er for eksempel der, hvor vi kender Mælkevejen, som er vores galakse. Så har vi også de elliptiske galakser, som er sådan nogle mere runde, ovalformede, kugleformede galakser, hvor stjernerne er deri. Og så til sidst så har vi de irregulære galakser, hvor navnet selvfølgelig siger det sig selv, men den her irregulære form, og det er oftest fordi, at de bliver påvirket af naboliggende galaksers tyngdekræfter. Også når vi snakker om universet, og i hvert fald den moderne fortolkning af det, så det er rigtig vigtigt, at vi forstår det kosmologiske princip. Det kosmologiske princip siger til os, at universet er både isotropt og homogent. Når universet er isotropt, så betyder det, at det er ens fra alle retninger. Det vil sige, at uanset hvor vi er hen, vil det være det samme alle de steder, vi kigger hen. Det vil udvide sig lige meget, ligesom hvis man fortsætter sådan en gitter, der bare bliver trækket længere og længere væk. Og så er det homogent. Homogent betyder, at det er ens alle steder. Altså det har alle stofferne alle steder. Så ja. Også når vi snakker om universet og stjerner og sådan noget, så kan vi snakke om emissionsspektre. Det er når at der bliver tilført energi til et atom. Atom det består jo af en positivt ladet kerne med nogle protoner og neutroner, og så har de her skaller rundt omkring med nogle elektroner. Når vi tilfører energi til de her atomer, så vil elektronerne i skalleren excitere. De vil simpelthen lave et lille elektronhop, hedder det, ud i en anden bane. Dog er det så sådan, at den her tilstand er ustabil for selve atomet, og elektronerne de vil derfor prøve at komme tilbage igen. Og det gør de også med et elektronhop. Og når de så kommer tilbage hertil, så udsender de i form af energi et foton, altså sådan en lyspartikel her, som svarer til den præcise forskel mellem de forskellige hop, der bliver lavet. Og det er jo super smart for os, fordi vi ved, at alle grundstofferne har forskellige energiniveauer og egenskaber. Og derfor så får vi sådan et linjespektrum ud af det, hvor vi så kan bruge det her emissionsspektrum til ligesom til at få et fingeraftryk for de forskellige grundstoffer. Så vi kan for eksempel se på en stjerne, og så komme med et meget kvalificeret gæt, hvad den er lavet af, ud for både et emissionsspektrum. Det leder mig så også videre til et absorptionsspektrum, som er noget af samme stil, men eller ikke lige helt. Hvis absorptionsspektrum, det er når der kommer lys fra en varmekilde, altså typisk en stjerne her, ikke? Og så passerer igennem et koldt gaslag. Vi går selvfølgelig ud fra, at den her stjerne, den her varmekilde eller lyskilde, den har et kontinuert spektrum. Altså lyset der er alle bølgelængder, det er hvidt lys. Når det så udsender en masse af de her fotoner, så vil de gå igennem de her kolde gaslag. Og når de går igennem det kolde gaslag, så vil der være nogle atomer i gaslaget, hvis elektroner kræver den her præcise mængde energi, altså præcise bølgelængde, som fotonerne, der bliver udsendt for varmekilden, altså laver. Og så vil de blive absorberet ind i den. Og det vil så sige, at alt det lys, der kommer igennem det vil mangle nogle forskellige bølgelængder, fordi det er blevet absorberet tilbage af atomerne i gaslaget. Det er jo så super smart for os, for så får vi så et absorptionsspektrum, som vil se modsat ud af et emissionsspektrum, altså et linjespektrum. På absorptionsspektrum, så skal du forestille dig en baggrund med alle bølgelængderne på, og så vil der være nogle mørke rum, hvor det jo så fortæller os, hvad der mangler, eller hvad der har været i den her gassky. Vi bruger i praksis normal absorptionsspektrum mere end emissionsspektrum, når vi snakker om astronomi, simpelthen fordi, at alt det lys, der bliver sendt igennem, tit passerer igennem et eller andet, før det kommer ned til os. Det leder mig så videre til at snakke om rødforskydning. Rødforskydning er det fænomen, når at de her emissionsspektre eller emissionslinjer og absorptionslinjer i spektrum bliver forskudt imod den lave ende
af bølge, ja, af elektromagnetiske spektrum, altså bølgelængden den vil blive højere. Det sker på grund af Doppler-effekten. Når de her galakser de bevæger sig væk fra os, så vil lyset i det her tilfælde, det vil så blive rødforskudt, og bevæge sig mod den røde del af spektret, der navnet går rødforskudt. Så kan man så i hvert fald så omvendt så også sige, at hvis den så kører imod os, så vil det så blive blåforskudt, fordi at, ja, igen på grund af Doppler-effekten, så vil bølgelængden bare blive kortere. Ja, og det er også der har jeg simpelthen et billede her, hvis jeg lige åbner min computer her. Nu skal jeg lige se, om man kan se det hele. Hvad skal rejse mig? Yes, jeg har jo så mit bilag her, hvor vi har en akse, der hedder tid. Herover tiden den bevæger sig altså nedad her, så det vil sige, jo længere ned vi kommer, jo længere frem i tiden kommer vi. Her har vi nogle galakser, kan vi antage, det er, vi har A og vi har B herover, og så har vi nogle pile, der ligesom fortæller os farten eller hastigheden af de her galakser. Heroppe der sidder de jo egentlig relativt tæt på hinanden, og farten er ikke så vild. Så der kommer en bølgelængde ud, den er blå her, rimelig lav bølgelængde. Så jo mere vi bevæger os ned, jo højere vil hastigheden blive, og så jo højere vil afstanden også blive, og jo mere forskudt vil bølgelængden simpelthen være. Det er ligesom hvis du trækker et elastik, og så man trækker længere og længere ud, så vil det også blive forskudt. Og det er jo det, vi kan se på det billede her, i hvert fald rødforskydning. Ja. Så leder det mig lidt videre til, eller det her rødforskydning, det er jo i hvert fald så centralt i forståelsen af universets udvidelse. Altså det vil vi, hvis det hele det bliver forskudt, så må vi jo så antage, at det hele det udvider sig. Og det er så også vigtigt i forståelsen af Hubbles lov og hans opdagelser. Hubbles lov fortæller jo os, at der er en lineær sammenhæng mellem galaksers afstand og deres hastighed væk fra os. Hubbles lov, den har jeg skrevet ned her, og den ser sådan her ud. Vi har hastigheden v her, det er så i lig med Hubbles konstant gange med distancen. Så ja, Hubble han siger jo så simpelthen, at desto længere væk en galakse er, desto hurtigere vil den så udvide sig. Ja, og det er jo så, jo længere væk den er, desto hurtigere vil den så udvide sig. Ja, så det, og så i forhold til rødforskydning, så er det jo super smart, fordi så kan vi jo så, når vi kender, vi kan måle rødforskydning, og vi kan, altså hastighed og videre, så vil vi også kunne måle afstanden til forskellige galakser i forhold til deres hastighed også. Og igen, så kan vi også tage Hubbles lov, og så tage det inverse af den i forhold til tiden, og så finde tilbage til universets alder. Og det har jeg så prøvet at gøre herovre. Nu er det selvfølgelig lidt småt, og det står også på en vers her. Jeg har sagt, tid er lig med distance divideret med hastighed. Det er jo sådan, vi også kender den. Så har jeg jo så sagt, at tiden t, det må være lige med distancen, og hastigheden, det er jo det udtryk, vi har heroppe, det er jo hastigheden. Så distancen delt med hastigheden, det må være lige tiden. De her to distancer, de må gå ud ved hinanden, så vi bliver efterladt med d over Hubbles konstant. Så tiden må altså være lige med 1 divideret med Hubbles konstant. Hvis vi sætter de rigtige enheder på, som jeg har gjort det også, så får vi altså 13,8 milliarder år. Hvor universet var samlet i et punkt. Og det er altså kun ved vores antagelse om, at universet har udvidet sig med en relativt konstant hastighed. Nu er der så noget andet, der tyder på, at der har været sådan lidt mere accelerering i det. Men ja, så det er jo i hvert fald vigtigt for os, at Hubbles lov er jo ikke bare en normal observation, men en central forståelse for Big Bang, altså hvor det hele udvider sig fra et punkt, en tilstand, hvor det hele var samlet i et sted, og så udvider sig ud. Så det er i hvert fald super centralt i forståelsen af, at universet det er i konstant udvikling.